Hvordan kan man skabe forandringer hos en borger igennem dennes netværk? Åben Dialog er en netværksorienteret tilgang, hvor borgeren sætter dagsordenen for netværksmøderne. Åben Dialog er en tilgang i mødet med andre mennesker. Noget af det særlige Åben Dialog er, at det er en måde at afholde netværksmøder på. Åben Dialog var oprindeligt anvendt til borgere, der oplevede en akut psykose. I dag anvendes tilgangen bredt til både unge og voksne med psykiske vanskeligheder. Og den karakteriseres ved, at borgeren hjælpes til selv at tage ansvar for eget liv og bedring sammen med sin nærmeste. Der ligger et paradigmeskifte i at gå fra at tale om borgere og tro, at vi får noget ud af det, til at tale med borgere og faktisk få noget ud af det. Vi kan som fagprofessionelle have en tendens til at synes, at vi ved en masse ting om en masse mennesker, og det gør vi måske også. Det er bare ikke os, der har fat i den lange ende. Det er borgere selv. Du lytter til Socialpædagogernes podcast, der er en del af Vidensuniverset Faglig Fokus. I denne episode bliver du klogere på, hvordan du kan takle samtaler med borgere og netværk gennem tilgangen Åben Dialog. På botilbuddet Gravlund tæt på Aarhus arbejder socialpædagog Charlotte Lund. Charlotte er uddannet i tilgangen Åben Dialog, som de benytter sig af på botilbuddet. Åben Dialog er en tilgang, som tager udgangspunkt i, at man har respekt for den anden, og det er uanset ens livssituation. Øhm og det fordrer ligesom, at man ønsker et være og man har et ligeværd med andre mennesker. Vi er godt med på, at vi ikke er lige stillet i de livssituationer, vi er i, men vi er lige meget værd, og vores stemme er lige meget værd. Øhm, og særligt ind i de her indsatser, som er recovery-orienteret, øhm, ind i det jeg laver som pædagog. For Charlotte giver åben dialog dialogtilgangen og den ligeværdighed, der følger med, en stor fordel til det pædagogiske arbejde. Fordelen for mig er jo. Øhm, at jeg opnår meget bedre og mere ligeværdige relationer til de mennesker, jeg arbejder sammen med. Øhm, det har hjulpet mig til at stille mig meget mere åben og nysgerrig og ærligt ind i samarbejdet med borgere. Og tur stille mig gennemsigtigt med mine meldregninger på, hvorfor jeg tænker, som jeg gør. Fordi jeg er fagprofessionel, men jeg er også menneske, så hvordan kan jeg i højere grad forene det? Og på den måde også med at være mere ligeværdig med de mennesker, jeg arbejder sammen med. En af beboerne på Gravlund er Bjørk Elund Smidt. Inden Bjørk flyttede ind på Gravlund, var hendes psykiske udfordringer ikke noget, hun delte med hverken familie eller venner. Jeg var meget indelukket og snakkede ikke rigtig med nogen om, hvordan jeg havde det, og heller ikke i mit netværk. Mit netværk vidste ikke ret meget om, hvad der foregik. Selvom Bjørk tidligere har været i behandling, så føler hun sig ofte overset og overhørt af lærerne. I åben dialog bliver man talt meget med, og ikke så meget på. Det, det er en af de ting, der for mig anskiller det rigtig meget fra det, jeg har mødt tidligere. I behandlingspsykiatrien er det noget andet, når der kommer en, en læge og siger, nu gør vi sådan og sådan og sådan, fordi det er jeg bestemt, og du skal bare gå den her vej, fordi det ved jeg er bedst for dig. Så det var det, jeg mødte, inden jeg mødte Åben Dialog. Åben Dialog er en anderledes tilgang til netværksmødet. For her er det nemlig borgeren, der bestemmer. Det fortæller Mia Ler, der er udviklingskonsulent i Aarhus Kommune og uddannelsesansvarlig på Åben Dialoguddannelsen i Aarhus. Det særlige sådan et Åbent Dialog netværksmøde, det er, at det i høj grad er borgeren, der bestemmer, hvem der skal inviteres med. Der er ikke i forvejen nogen dagsorden. Det, man taler om på mødet, det er det, der er vigtigt for dem, som er med til mødet. Funktionen, ved det, det er, at alle får mulighed for at sige, hvad er vigtigt for mig, men alle får også mulighed for at lytte, hvad er vigtigt for de andre. Så der kommer en anden ro på mødet og en anden langsommelighed. Åben dialog er ikke en ukontrolleret tilgang. Tilgangen er først beskrevet af den finske professor Jako Seikula og bygger på syv grundprincipper, der rammesætter netværksmøderne og fungerer som retningslinje for, hvordan åben dialog skal praktiseres. Principperne handler blandt andet om, at der skal være stor fleksibilitet omkring møderne, at der skal være en hurtig indsats, når en borger henvender sig omkring et møde, og et princip om, at det enkelte menneske forstås og ses i forhold til sit netværk. Vi tror på, at der ligger ressourcer i borgerens netværk. Vi tror på, at vi bliver til i relationer med hinanden, og at vi ikke kun skal have fokus på det enkelte individ, men have fokus på også de ting, der er i netværket. Det sociale netværksperspektiv handler om at få øje på, hvis vi skal stille et hold for dig. Hvem er det så? Og det kan jo både være sådan et hold, der tager udgangspunkt i det private netværk, men det kan også være et hold, der tager udgangspunkt i det fagprofessionelle netværk. Og for nogle af de borgere, vi samarbejder med, kan der være rigtig mange fagprofessionelle samarbejdspartnere. Og særligt i de tilfælde, hvor noget kan blive vanskeligt eller komplekst, kan det give mening at samle det store netværk. Omdrejningspunktet for åben dialog er altså netværksmødet. Men hvordan fungerer et netværksmøde så i praksis? Det fungerer på den måde, at øh, der kommer måske en beboer og, øh, og fortæller lidt om, om en problematik eller noget, der er behov for at blive talt om. Øh, og så får jeg aftalt med den her beboer, om, om skal vi skal have et åben dialogmøde. Og øh, så kigger vi lidt i netværket med, hvem skal så med. Og det kan være, at de har lavet netværkskort. Netværket er jo meget, meget bredt. Det er jo alt fra... Behandler til pårørende til, som altså det så er ens pusher eller faktamanden, eller hvem det kan være. Men hvem skal være med lige præcis den her snak. Og det er jo op til beboeren at vælge det. Øhm. Og så får vi inviteret, dem, der skal med. Jeg lægger det meget gerne op til beboeren, at det er dem, der inviterer. Øhm. Og så tager jeg meget af nogle praktiske ting, som at finde lokaler og sådan noget. ting. Så vi fordeler opgaven. Øhm. Og så mødes vi på det aftalte tidspunkt. Da Bjørk Elund Smith flyttede ind på botilbuddet Gravlund, var hun vant til at føle sig overhørt. Derfor blev hendes første bekendtskab med åben dialog en helt speciel oplevelse. Der blev lagt op til, at vi skulle tale om tingene med hinanden, og jeg blev tilbudt at holde et netværksmøde, hvor jeg havde mine forældre med. Hvor der lige pludselig sidder vi, jeg kan ikke huske, hvor mange vi var, fem stykker, og der var helt stille. Og jeg havde lov at sige at lige det, jeg havde lyst til. Og min familie sad og lyttede og, og tog bare det ind, jeg kom med. Og, og, det var faktisk en rigtig rar oplevelse lige pludselig. At have inddraget min familie og mit netværk i, hvad det var, der gik og foregik i mit hoved og i min krop. Hvordan jeg var lige pludselig var i en udvikling. Øhm, hvor det gav mening at inddrage mit netværk. Så jeg fik en helt anden støtte, øh, også uden for Kravlund, end jeg havde tidligere. Mødet med åben dialog var altså en meget anderledes oplevelse for Bjørk, og det giver ifølge Lær god mening. For mange af de borgere, som vi samarbejder med, uanset om de er helt nye eller har mange erfaringer i psykiatrien, er det nyt at blive spurgt om, hvad er vigtigt for dig, hvad har du på hjertet. Rigtig mange af dem har været vant til at få at vide, hvad de har på hjertet rigtig mange af dem har været vant til at få at vide hvad er vigtigt for dig. Og flere selv de helt unge borger, kan spørge os det må du da vide. Er det ikke dig der er pædagogen her? Du må da fortælle mig hvad der er vigtigt. Og nogle af dem siger, jamen det var først tredje gang der mødeleder spurgte mig. Altså først til mit tredje møde hvor hun sagde, hvad er vigtigt for dig, der havde jeg faktisk tænkt over det. Udover borgeren selv og netværket, så vil der typisk være to andre roller under et netværksmøde. Disse varetages af fagpersoner. Der vil være en mødleder, som stiller spørgsmål og som deltagerne skal tale til under mødet. Lederen vil typisk spørge borgeren ind til baggrunden for mødet, og samtidig spørge de øvrige deltagere om, hvilken tanker borgerens ord giver anledning til hos dem. Derudover er der en reflektant eller et hold af reflektanter, der undervejs indleder reflekterende samtaler med deltagerne. Det fortæller socialpædagog Charlotte Lund. Når man sidder der som reflektant, så er det ens primære rolle, det er at lytte. Og egentlig også at være til stede med kroppen. På den måde, at en ting er, hvad du hører med dine øre, men hvad mærker du hos dig selv? For åben dialog er jo, det er ikke noget, man kan læse sig til, det er noget, man skal øve sig i, det er noget, man skal erfare på en eller anden måde med sin, med sin krop. Øh, som, så man skal ture at være lidt i kontakt med sig selv og lytte til det, der sker i et rum. Øh, og måske skal man også et eller andet sted ture og, og være lidt åben og lade sig påvirke af det, som sker. Jeg husker selv at have været reflektant på et tidspunkt, hvor der bliver talt noget om en søsterrolle, som jeg selv kan genkende fra mit liv. Og jeg går ikke ind og bliver privatpersonlig i mine refleksioner, jeg giver til mødelederen. Men jeg, kan, men jeg kan godt sige, at jeg kan genkende det her hos mig, og kan vide, om det er noget, der, der fylder hos den og den. Når jeg hører refleksioner, så, så, så oplever jeg at blive forstået og blive lyttet til, at der er nogen der hører på, hvad jeg siger, og forstår meningen, hvad det er, jeg siger. At det ikke bare er tomme ord, men, og at de bare sidder og kigger ud i luften, men at de rent faktisk engagerer sig i mig, og investerer noget af dem selv, og deres refleksioner i, hvad jeg har at sige, eller hvad mit netværk har at sige for den sags skyld. Jeg tror, noget af det, der også er vigtigt at sige om refleksioner, det er, at det er, du sætter dig i en lytteposition, men du skal ikke fortolke. Det er ikke din opgave at fortolke. Men det er din opgave at lytte til det, der bliver talt om. Og så vil jeg også sige, at det er vigtigt at lytte til lidt af det, alle siger. Ikke kun at forholde sig til et menneske, men måske prøve at se, om man kan få ord med, sætninger med, uden at overgøre det. Men fra alle dem, som sidder i rummet, netop fordi alle stemmer er lige, meget værd, lige meget værd i sådan en samtale. Hvor langt det enkelte netværksmøde er, og hvor mange netværksmøder, der er behov for, er helt op til borgeren og netværket selv. Netværkssamtaler eller netværksmøder kan både være enkelstående, men det kan også kalde på et forløb. det kan være, at der er noget specifikt, man har brug for at tale om, men det kan også være, at det er noget længerevarende. Og så vil det, være, det vil oftest være sådan, at reflektant, og, eller i hvert fald mødeleder, vil være gennemgående igennem det forløb, der så vil være. Åben dialog er et godt redskab for socialpædagoger, fordi et netværk oftest har en helt essentiel viden om borgeren. Det fortæller Mia lærer. Jeg tror, vi har tradition for i socialpsykiatrien og i bofællesskaber at arbejde rigtig meget med det enkelte menneske. Og i mange år har vi haft tradition for ikke at arbejde med netværket. Og jeg tænker for socialpædagoger, det at involvere netværket som en ressource, også vil give nye muligheder og løsninger i forhold til, hvor den enkelte skal hen. Når man som mor har kendt et menneske i 25, 30, 40 år, sidder man jo med en viden, som er så vigtig. Ikke som den eneste viden, men som en viden ved siden af andre. Så jeg tænker, at det at sætte sig i en åben dialog netværksmøde kan åbne op for nye perspektiver og muligheder i samarbejdet. Og for Charlotte giver åben dialog en helt ny dimension til hendes socialpædagogiske faglighed. Åben dialog er lidt en dannelsesproces, hvor man får, en højere, altså får mere fat i sin grundkerne af ligeværd. Og når du møder mennesker ligeværdigt, så kommer du altså også længere i den faglighed og i det mål, som den person, altså borgeren, har sat for sig selv. Så jeg når jo også længere i mit samarbejde med borgere ved at møde dem der, hvor de er, ud fra de ønsker og de behov, de har. Fordi hvis jeg bare kommer ind med en dagsorden og en masse tænkninger og en masse gode holdninger til, hvilken vej de burde gå ud fra de udfordringer, de nu har, så er det jo mit behov. Det er jo ikke den, jeg sidder overfor. for. Så min fordel ligger jo klart, i, at jeg opnår jo meget bedre samarbejde. Og jeg opnår jo i langt højere grad, at borgeren føler sig mødt og set og hørt. Og det styrker jo min altså, faglighed og min relation til dem. Øhm, så hvis jeg skal få nogen til at ville noget med nogen, eller ville noget med mig, så skal jeg også kunne stille mig i en position, hvor det giver mening at være sammen med mig. Øhm, og det synes jeg, jeg får rigtig god hjælp til med åben dialog ved netop at være ikke ekspert, ved netop at være åben og være nysgerrig og at være undrende og at være undersøgende. Og så kan det godt være, at jeg har nogle holdninger til de ting, jeg lytter til, hvis vi nu bare sidder i en almindelig samtale, men jeg har min åben dialog i rygsækken. Men jeg kunne godt finde på at spørge, har du lyst til at høre det, jeg siger? Eller har du lyst til at høre det, jeg tænker? Øh, mere fordi jeg tænker min faglighed som et tilbud, ikke noget, man skal have ned overhovedet. Men åben dialog er ikke en behandlingsmetode. Derfor er der heller ikke et mål eller et resultat, der skal opnås med møderne. Det fortæller Mia Lier. Vi har ikke en dagsorden, vi skal have klappet af, men det vi er sammen om formålet med at mødes er dialogen. Det er det at være undersøgende og nysgerrig på hinandens perspektiver. Det er at folde ud frem for at konkludere. Og det er at forsøge, forsøge også at mødes i et ligeværdigt rum, hvor vi deler perspektiver, hvor man som socialpædagog for eksempel kan lægge sin faglighed frem ikke som en ekspertviden, ikke som noget den anden skal, men som et tilbud til den anden. Hvor man som mor kan lægge sit perspektiv frem. Hvor man som borger kan lægge sit perspektiv frem. Øh, og det kan vi jo tænke, man ikke vi gør det til alle møder, men det er min erfaring, at det, det gør vi ikke. Så formålet er at samle de mennesker, som er vigtige for borgeren, omkring det, der er vigtigt for borgeren og borgerens netværk, og forsøge at forstå noget sammen. Målet for mig er at være medskaber af rum, hvor mennesker kan få lov til i større grad at tage ansvar for eget liv. På en respektfuld og ordentlig og ligeværdig måde. Og netop det med at tage ansvar for eget liv og få involveret dem i sit netværk, der betyder noget, har Bjørke Elund Schmidt taget til sig. Min familie er langt mere involveret i min øh, behandling, hvis man kan sige, kalde det det. Øh, de, øh, de er up to date. Jeg, også når vi snakker sammen uden for netværksmøder Det har, det har gjort det lettere øh, At sige Det her det, det kommer egentlig lidt på Eller Jeg synes det her det er svært Hvis jeg har et eller andet Der, der ligger og ulmer, Så får taget fat om det Både med, med mit netværk Af fagprofessionelle Men også med mit øh, familiære netværk Det her med at sætte ord på tingene har I hjulpet mig i min recovery-proces. Selvom åben dialog kan virke meget simpelt, så findes der en uddannelse i metoden, der kan tage op til tre år. Og ifølge Mia Lehr, der er andet projektleder på åben dialog-uddannelsen, så kræver det også en del af at være en fagperson under et netværksmøde. Jeg tænker, at når man sætter sig i rollen som mødeleder, som reflektant eller som åben dialog-team, så kræver det af en, at man kan være til stede i rummet. Det kræver en vis ro. Og hvordan forbereder man sig så til et møde, hvor man ikke skal forberede sig? Jeg tænker, om det dialog handler om ikke at planlægge noget, inden man går ind i rummet. Og jeg tror, det kræver en vis mental forberedelse, at kunne stille sig åbent og nysgerrigt. Og måske lige inden man træder ind i rummet, Vende blikket ind og sige, hvad ved jeg, eller hvad forstår jeg, inden jeg træder ind i det her rum, og hvordan kan jeg enten sige det højt, eller lægge det frem mig. Så kræver det også, at man kan være øhm, at man kan omstille sig, for udover at åben dialog er en tilgang, udover at Socialstyrelsen har udarbejdet en manual for den tilgang, udover at der er nogle principper og nogle retningslinjer, som vi skal følge, så er åben dialog jo need adaptet Og frem for at borgerne og netværket skal tilpasse sig åben dialog, så skal åben dialog tilpasse sig borgeren. Når man skal implementere åben dialog, mener socialpædagog Charlotte Lund, at det er særlig vigtigt, at man som socialpædagog tager overgivet sig til tilgangen. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man har en ledelse, der bakker op. og at man vil investere både i at sende folk på uddannelse, men også investere sådan i i det, det kræver af fleksibilitet og omstilling. Og, og, så skal man ture som mennesker som fagpersoner, og sige, jeg er ikke ekspert. Det er ikke mit liv. Og stille sig tilbage. Og stille sig meget mere nysgerrig. Vi har sådan lidt en tendens til, tror jeg nogle gange som fagpersoner, og, at, øh, at sidde og sådan teoretisere lidt på det, vi lytter til. Og det kan vi ikke bruge til noget i åben dialog. Vi skal være der som mennesker. Så det tror jeg er en vigtig del I hvert fald af grundkernen Jeg skulle implementere noget Det er at have en erkendelse af at Det ikke er mig der er ekspert Og at alle mennesker er lige meget værd Og at alle stemmer er lige meget værd Så tænker jeg at det er vigtigt At have flere uddannede I forhold til at have nogen at spare med Så de får liv Det er vigtigt at Og have en meget fleksibel arbejdsplan, det lyder meget praktisk, ikke? Men, men, det, men det er det på nogle måder for at få de her møder til at lykkes, så det ikke vente med, at vi siger ja, og så kan det lykkes syv uger ude i fremtiden, for det er lige nu, det er vigtigt. Så hvordan kan vi sådan, som arbejdsplads arbejde lidt i at sige, at det er åben dialog, der er vigtigst? Det er det her, vi tror på, det er det her, vi gerne vil, og det er det her, der skal gennemsyre vores måde at, at udøve faglighed på. Hvis du gerne vil prøve kræfter med åben dialog, så er der en del skridt, der skal tages, men det behøver ikke at tage lang tid at implementere jeg kan huske, vi havde besøg af Jakob Seigula i Aarhus, som sådan er den finske fader til Åben Dialog, og han blev spurgt om også, hvor lang tid tager det at gå i gang med at implementere Åben Dialog. Og han sagde, det tager alt fra en dag til syv år. Det tager en dag på den måde, at vi er jo i gang, så snart vi tager beslutningen om at gøre noget anderledes. Og ind i det er der et stort arbejde om at holde fast i hele tiden og være i gang med at kigge på vores egen praksis. Fordi åben dialog handler også rigtig meget om det, at vi forholder os til vores egen praksis og kigger på, hvor er der er noget, der måske strammer i den. Hvilke rum har vi, hvor vi kommer til at planlægge ting om borgerne, uden at de er med? Hvilke rum har vi, hvor vi kommer til at tage beslutning på andres vegne eller være eksperter på nogen, uden at de er der? Så åben dialog tager en dag af syv år at gå i gang med. Og jeg tænker, at hvis man har lyttet til den her podcast, eller har læst en lille smule om åben dialog, kan man jo starte der, hvor det er mest naturligt for en selv, og ind i det og kigge på sig selv og sige, hvor har jeg nogle steder, nogle skridt, jeg kan tage ind imod det her. Nogle opmærksomheder ind i, hvordan jeg stiller mig i samtaler, hvor jeg stiller mig i samtaler. Bjørk Ilund Schmidt var en af dem, der fik tilbudt et åbent dialogforløb på botilbuddet Kravlund. Og hun mener, at tilgangen har haft stor indflydelse på indspædringen. For nogen og det er jo meget flyvsk øhm, Og det Jeg kunne også forestille mig Hvis man har mange års erfaring Med, med andre ting øhm, Og en anden måde At gribe det andet på Så kan man få sådan lidt berøringsangst øhm, men, men Der er ikke noget farligt over det Det er faktisk en måde Vi alle sammen kommer til at blive hørt På en helt anden måde End når man holder møder med dagsordner det var alt fra os på Socialpædagogernes podcast. Hvis du er interesseret i mere viden om åben dialog, så kan du finde det i vores vidensunivers Faglig Fokus. Her kan du også downloade og printe vores refleksionsark, som giver et kort oprids af, hvad tilgangen går ud på, og kan hjælpe dig og dine kolleger i gang. Find det hele via linket i episodebeskrivelsen til denne podcast, eller ved at gå ind på sl.dk-fagligfokus. Podcasten er produceret af Kontekst og Lyd. Jeg hedder Mads Christian Hede. Tak fordi du lyttede med.